Er du klar til at se en masse tvivlsom gameplay og måske en lille smule kills på vejen mod ret LMG'en, så skal du se med her. Så er vi sgu i gang. Gjort det 4 gange, 7 gange. Yes. Scout object, så der er lige på gang endnu. Det er aktiveret. Shit happens. Let's see him. God, I'm gonna slow him. Nej. Nej, det er bedst. Det får en jakse lige ud for. Sådan. Du fik ham. Sniper. Mr.
mister. Upstairs. Come here. Yes. Nice try. Yeah.
Kunne lide det, du så her i videoen, eller kunne ikke lide det, giv det et like eller dislike, hvad du har lyst. Men ellers så læg en kommentar med, hvilken loader du bruger af LMG, hvis du bruger LMG.
Hans er overhovedet. Tækkelplay. Så jeg kunne høre i de her 20 sekunder. Sniper on top of the right airport. He's there. Got him. Enemy soldier incoming!
Sorry, man, I didn't see him. Okay, over.
Nå, jeg skal ikke. Dropping into the air.
hjælper dig så. Pust. There's a team in the police station. Thank you.
Fik den sgu. Yes. Sådan. Okay.